Så vi kan blive sådan lidt dovne og lyve for os selv og sige, at vi vil gerne have alle mulige forandringer. Det er overhovedet ikke rigtigt. Vi vil have meget få forandringer i et tempo, der sådan nærmest ikke kan mærkes. Så det har jeg også fået respekt for, at jeg beder ikke om 1000 ting. Ligesom når jeg er på en restaurant, så bestiller jeg ikke 20 retter. Fordi jeg ved, jeg har lært efterhånden, at jeg kan kun spise en eller to. Prøv at have det billede med jer. Lad være med at bestille 20 retter, bare fordi I kan. Kan se, at I bestiller måske endda også 100 nogle gange. Altså, der er virkelig mange mennesker, der lyver, når man spørger, hvad vil vi gerne? Jeg vil gerne have 8 millioner. Så spørger man, nå, fedt, hvad skulle du bruge dem til? Men det ved jeg ikke, det skal bare være der. Det svarer til at bestille 100 retter. Og sådan fungerer universet ikke. Universet fylder huller ud. Så når der er et reelt ønske og en reelt mangel, og noget, der reelt er gjort plads til inde i jer, så bliver der fyldt op. Hvis der ikke er plads, fordi I holder fast på jeres bagage, eller I lyver om det, I gerne vil have, så bliver der ikke fyldt op. Kan I se, hvad jeg mener? Ja, det er i hvert fald ikke rart at få forandring på alle livets områder på én gang. Og alligevel så er der mange af jer, der har skrevet det på jeres liste. Ikke? Jeg vil gerne krop og penge og bolig og dang, dang, dang. Det er lidt ambitiøst. Og nogle gange så sætter vi barren for højt. Ubevidst, fordi så ved vi, at vi fucker op. Det er sådan et perfektionistisk knokler-forseringsmønster. At sætte barren så højt, at man ved, altså det svarer lidt til igen at bestille 10 retter, og så gå død efter de 3, og så bruge den erfaring til at slå sig selv ned med og sige, kæft hvor er jeg dårlig, jeg kan ikke engang spise 10 retter, det er mig også nede. Uden at tage betragtning af, hvor meget kan der være i maven, hvor meget har man lyst til, hvad kunne man den dag? Kan I se det? Så det er sådan en sikker vej til at få noget at slå sig selv oven i hovedet med.